Hej jo alle sammen, og velkommen til Half Life episode 2, som faktisk er et mod til hvad skal jeg kalde det? Half Life episode 3. Ja, så der har siddet sådan en fyr her og lavet sådan et mod til episode 3. Så det synes jeg egentlig er ret fedt lavet. Han har selv digtet sin historie, hvad der vil ske til episode 3. Så, men ja, lad os hurtigt komme videre. Nu ved jeg også, at nu plejer jeg også. Jeg plejer aldrig sådan rigtig at lave let's play med Hi-Fi for alt de her spil. Men det havde jeg lyst til. Jeg kan godt lide, at der står episode 2. Okay. Okay, så er vi her, hvor det hele sluttede i episode 2. Og, åh ja, nu vil jeg ikke sige for meget historien, hvis du ikke kender. Ej, fuck det. Hvis du ikke kender historien, så lad være med at se det her, vil jeg sige. Det kan godt være, at jeg spoiler lidt nogle gange. Men jeg siger lige det her alligevel. Det her, hvor Alex' far døde. Hvor er hans lig overhovedet? Nå ja, de tog den sikkert. De der mærkelige rumvæsener. Hvem var... Nå, det er jo... Heyo! Længe siden. Hvorfor løber det ikke fra mig? Fuck you! Nå. Okay, vi skal om her. Vi skal videre. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men... Ja, kom så, doggy. Fuck, hvad er det galt med din arm? Shit. Du virker ikke så ked af det, siden din far er død. What the hell? Let's go. Jeg vil også... Nå, okay. Nå, okay. Så kan man også komme ind. Ja, yeah, mand. Jeg styrer, mand. Haha. Eller... Nej, det gør jeg faktisk ikke. Yay. Oh, pas på træet! Pas på træet! Åh, okay. Åh, ja. Det kan vi også bare gøre, ja. Nå, Alex, hvordan er går det? Ja. Ah, okay. Lol. Nå. To dage senere. Oh. Se, Alex, vandet er lyserødt. Wow. Oh fuck. What the hell? Hjerteanfald. Det går nok. Oh fuck. Oh shit. Careful. Hold on. Jeg har styr på det. Jeg har styr på det. Bare rolig. Oh fuck. Okay, vi har ikke styr på det. Ah. Alex, hjælp mig. Du gør ingenting. Hvad fanden laver du? Au. Oh. Blood. It's that much blood. Oh. Pixel. Wow, shit. Vandet er lyserødt. Nå. Der er nogen, der sagde mit navn. Hvordan kom du derhen? Og jeg har ingen våben eller noget. Åh. Hun hoppede sikkert. Hop! Oh, yeah. Awesome. Eller... Det skal også lige siges, at der er meget fejl i den her... Der skulle være en del fejl... I den her map. Eller den her mod. Hey Alex! Hvordan går det? Altså... Jeg synes, det er sjovt nok. Du spørger ikke, hvordan det går med mig. Jeg har... Der er blod derhenne og alt muligt. Nej, det er fint nok. Gætter på, at vi skal herop. Et lille hus. Hvad er der derhen? Lad os prøve at komme herind og kigge. Wow.
Awesome. Lad os lave mad. Yay. Jeg har kun en koben. Oh shit. Dr. Alex. Nej, du skal ikke skyde. Hallo? Oh fuck. Har jeg ikke et våben her? Åh, det har jeg. Nej, motherfucker. Au, au, au. Awesome. Die. Idyllic. Let's go. Sådan der. Okay, lad os prøve at gå den her vej. Nu har jeg fået mit våben og det hele. Go, go, go. Hun har godt nok lang tid om at løbe. Kvinder. Okay, det mente jeg ikke. Undskyld. Ej, what the hell. Jeg er snart. Du kan godt komme op i den her bjerg. Okay, det kan du godt. Jeg tænkte nok, hun ikke kunne. Du er for fed, Alex. Du er tyk. Okay, nej. Kom nu. Kom nu. Sådan der. Nå. Let's go. Oh, der er en af de der. Igen. Au, au, au. Ud, Alex. Wow. God damn it, og nu har jeg ikke noget ammo. Yay. Fuck. Ammo. Oh, jeg fandt noget. Et skelet. Flere skeletter. Men jeg tror noget om, der er i hvert fald snakket om, at Half-Life og Portal 2, det er, de har det samme historie sammen. Så det er egentlig meget spændende, synes jeg. Så jeg gætter på, vi skal hen til, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, Portal 2, deres undskyld, jeg lyster i øjnene. hvad nu det hedder? Deres firma, Portal 2. Og det kan jeg ikke huske. Men det er lidt af en sammenligning med, som de også siger i Portal 2 der, at de er meget sådan imod hinanden i Black Mesa, tror jeg nok. Jeg ved ikke, hvor jeg går hen, men jeg håber virkelig til, at der kommer til at ske noget med episode 3. Eller bare Half-Life 3. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Lad os trykke på det. Oh shit. Bombe, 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 bombe. Kan vi klare den? Au, au, au. Jeg har kun 10 liv tilbage. Okay.
Åh, jeg åbner sikkert døren her. Skelet. Liv. Og oh, fuck flere. Der er en værre, bitch. Oh shit. Jeg ved, hvad jeg skal her. Er der noget? Nej. Måske den her vej. Åh, oh, nej, vent. Det er sikkert, tilbage. Nok herinde. Wow. Okay, hvad fint var jeg? Wow, fuck. Wow, shit. No, Alex. God damn it. Så er jeg alene igen. Okay, jeg gætter på, at jeg skal den her vej. Wow. Wow, fuck. Fanden. Jeg tror ikke, jeg skal derned. Sådan der. Wow. Shit. Hvordan kan jeg hoppe over det? Wow, jeg troede lige, jeg faldt ned. Fuck. Oh shit. No, ikke hjerte. Anfald igen. Eller hvad kan man ikke kalde det? Okay. Jeg har noget. Jeg tror, der sker noget her. Ja, jeg tænkte nok. Hej, hej. Au. Oh. Oh shit. Go, go, go. Oh. Wow, der er lidt glat her. Huh. Yeah. Like a boss. I'm grunfri, man. Wow. Shit. Hvad sker nu? Åh, en laser. Åh, awesome. Lad os glide. Nå, jeg troede lige, vi skulle. Awesome. Hallo? Nogen her? Wow. Wow. Lige den her del her, der tror jeg faktisk, det kommer til at ske i episode 3. Men det er svært at kunne sige, jeg... Ja. Man får sikkert noget videre med Portal 2, gætter jeg på. Wow. Musikken er rigtig god. Eller lige passe på, hvad jeg gør. Oh fuck. Så der. Wow, nej. Åh, oh, goddammit. Okay, nu er vi her igen, heldigvis. Okay. I'm gone free, man. Fight power.
Oh, okay. Et skib. Åh, det er nok det skib der, som ham der professoren mente i episode 2. Hen ved det der skærm, tror jeg nok det var. Jeg kan ikke rigtig huske det. Det er lidt længe. Det er lidt længe. Wow, fuck, jeg var lige ved at gå derned. Det er lidt længe siden, jeg spillede episode 2, men jeg kan godt huske historien og alt det der. Jeg kunne godt tage mig sammen til at spille det igen, for jeg synes High Five spillet, det er virkelig fedt. Okay, og nu spørgsmålet er, hvor skal jeg hen? Måske den her vej? Herned. Jeg ved det ikke. Fuck. Du kommer altså aldrig op igen. Kill me! Hej hej. Okay. Hvis jeg skal hoppe der, og heller ikke der, så kan jeg kun hoppe dertil. Okay, let's do it. Whoa, whoa, fight power! Yeah! Ah, god. Minor fracture detected. Falder ikke ned og dø her, vel? Oh, sødt liv tilbage. Fuck. Nå. Okay, nu er vi på båden. Oh shit. What the hell? Oh shit. Lol. Okay, shit. Hvad sker der nu? Og så det. Okay. Vi fik lige ammo og pistoler og muligt. Sjov nok. Ja. Den der. Sådan der. Hallo? Shit. Sådan der. Hallo. Det er du hyggeligt faktisk. Blod. Skal oh fuck, jeg fik chok. Jeg tror jeg ved hvad jeg skal. Åh, der er en dør der, det har jeg slet ikke set. Åh fuck, døren lukker sig selv. Åh fuck. Kom an. England. Jeg fandt en vej der. Så, hvis jeg bare kunne. Skrid. Sådan der. Awesome. Måske kan jeg tage den her nu. Sådan der. Oh yeah. Oh fuck. Jeg har lidt en dårlig fornemmelse af det her, men jeg må hellere tage våben frem. Radiation levels detected.
bliver ikke påvæsket derop. Nå, okay. Åh, den stig der. Okay. Awesome. Jeg fik gjort det. Jeg skulle smadre de der mærkelige ting, og så kom der et hul her. Nå. Okay. Her tror jeg, der sker ikke andet. Jeg har bare sådan en lille følelse. Hallo? Oh. Seek medical attention. Warning. Hazardous radiation levels detected. Oh, okay. Og så den her til sidst, tror jeg. Oh. Hvorfor mister jeg lidt liv af det her? Skal jeg... Oh, what? Oh. Okay, jeg troede lige, jeg skulle om igen. Jeg må lige være. Fuck. Okay, let's go. Jeg vil gerne vide, hvorfor... Åh, oh, okay, på den måde. Shit, shit, shit. Oh, fuck. Det her, det har jeg ikke lyst til. Det der har jeg ikke lyst til. Åh. Oh. Sådan der. Ja. Endelig. Åh, oh, goddammit. Oh fuck. Dø så. Den der og den der. Der imod. Oh. Giv mig noget goddamn liv. Der er i det hen. Kom, get some. Oh shit. Dækning. Der er du, Alex. Awesome. Oh, hvem skyder mig? Shit. Okay, okay. This way, go, go, go. Gordon! Ah, også nogle bagved. Skal lige hurtigt deres heste. Det er sådan der. Go, go, go! Ah, goddammit! Gå ind! Jeg kan ikke komme ind. Dig først. Er det fordi, der mangler en, der skal dø? Aha,
sige, at der ikke er bug i det her. Okay, awesome. Nu kommer jeg ind. Nu er de her i den båd, og nu skal vi løbe væk. Fuck. Run! Oh shit. Oh, okay, så slutter den der. Jeg kan stadig gå. Lol. Yay. Nå, ej. Men, ja, det var så det. Og ikke så meget at sige. Hvis du nytte det her, så like eller ja, en anden, så fint nok. Jeg havde bare lyst til at vise det her, så hey.